står fint. Er I klar over, hvem det er, vi skal arbejde med her? Nej, I ved ikke en skid. Det er pladefar for helvede. En af de største, vi har herhjemme. Nej, Michael Falk har optaget musik her. Lige der, hvor du står, Amalie. Så husk lige på det. Jeg skulle lidt træt af jer nogle gange. Oh. Flemming? Ja, ja. Hej, Flemming. Dag med dig, der var du jo. Hold kæft, hvor er det godt at se dig, Flemming. Ved du hvad, jeg er så glad for, at vi må komme herned overhovedet, og du lukker os ind på den hjertelige måde, som du gør. Altid, Flemming. Det er rigtig flot. Og alle dine dejlige piger. Vi har lige fået nye kjoler. Er det rigtigt? Ja, ja. Ja. Dyredomme. Det er skideflot. Ja. Tak skal du have. Det er Danish design. Nå, vi har købt dem i Belgien. Okay. Ja, ja. De er i hvert fald flotte. Og det er nyårsaften. Ja. Og nu skal vi feste. Ja. Nu skal vi lige have den her i kassen, Flemming. Ja, nu er det alvor. Nemlig? Ja. Vi er klar ved tasterne herude, du. Det lyder bare godt. Så når I er klar derinde. Dejligt. Tak skal du have. Fedt. Godt. Der er noget i penis, jeg ved ikke hvad, som forsken skoven har mistet af blad. Der er noget i penis, som roserne stoften, som Flemming, Flemming! Ja, hold jer skift! Jeg stopper jer lige, Flemming! Ja, selvfølgelig! Det vil jeg godt, det er skide irriterende! Nej, det er dig, der bestemmer, hvordan vi kører det her. De synger skide godt, dine piger. Tak skal du have. Der er ikke en finger at sætte på det. Det ved jeg. Men må jeg tage lige ud af posen? Ja, for sådan, det er din opgave at tage lige ud af posen, og det gør du bare. Det er en stor ære at være. Det er sgu lidt underligt, at de synger penis. Hvor fanden skulle de her synge? Det skurer lidt i mine ører. Nå. Nu tænker jeg bare højt, Flemming. Ja, selvfølgelig. Kunne man prøve med luften i stedet for? Luften i stedet for? I stedet for penis. Det var fandme en god idé. Ja, ikke? Ja. Der er noget i luften. Der er noget i luften? Eller et eller andet. Ja, hvad er det der i luften? Der er noget i luften. Ja, det er den vej. Ja, men man ved ikke, hvad der er. Præcis. Ja. Der er noget forurening eller partikler, et eller andet. Ja. Skal vi give det et skuld? Ja, skal det et skuld. Fedt, Flemming. Skide god idé. Det er det, du kan. Du er fed at arbejde med, Flemming. Du er fed at arbejde med. I kører bare. Der er noget i luften, jeg ved ikke hvad, som forsken skoven har mistet. Flemming, jeg stopper jer, Flemming. Jeg stopper jer, Flemming. Ja, tak for det. Ja, ja. Det fungerede ikke rigtigt. Vi prøvede det, det virkede ikke. Det er sgu bedre med penis. Ja, du må have mig undskyld, men det synes jeg også. Fedt. Så er vi sgu enige, Flemming. Hvor er det dejligt. Vi kører den ind med penis. Hvor er det dejligt at høre. Fedt, Flemming. I kører bare. Det er godt. Der er noget i penis, jeg ved ikke hvad, som forskenskoven har mistet af blad. Der er noget i penis, som rosernes duften, som fuglenes ryl. Skønt rosen er falmet, og fuglen er dragen mod syd. Der er noget i penis, som så glad, som frisker mit hjerte i ungdommens bal. Der er noget herinde, et strålende minde med kært og sang. Som julen derhjemme hos moder en gang. Bravo! Tak skal du have. Ja, hvor var det godt. Hold kæft, hvor er det godt. Det er skide godt. Du har styr på de piger, Flemming. Ja. Ja. Ja, jeg vifter bare lidt rundt med den her, så gør de, hvad jeg siger. Dem har du trænet godt, Flemming. Dem har jeg trænet i mange, mange år siden de var så små. Kom ud og få noget hjemmelavet nougat-rulle. Er du hjemmelavet nougat-rulle? Ja. Gud, hvor lyder det lækkert. Jeg har 12 flasker hvidvin stående ude i bilen. Skal jeg hente dem?